til denne dilettantforestilling 1993. Vi har valgt i år at spille Arthur Mortensens lottogevinst, fordi det synes vi var noget aktuelt, hvis man kan være så heldig, og hvis man som Arthur Mortensen er bistandsmodtager, og så får den store gevinst. Det er skrevet af en, det her Henning Jørgensen, og mange af de der skriver dilettantstykker, er nok ikke sådan særlig kendte, men de skriver vældig godt fra os, der spiller dilettant. Det er helt sikkert. Og det er et lystspil, som vi plejer, og det er i 3 akter. Personerne, det er Arthur Mortensen, og han er bistandsmodtager, og senere bliver han landmand, og det er Preben Mose. Og Preben Mose er også i år sponsoreret af Q8, Vagn og Grete-program Landevej, og det er vi meget glade for. Så Preben han gider at køre over. Det er rart. Det skulle være flere, der gerne sponsorerer nogle af dem, jeg har på scenen her, så er det Så er det Elvira Mortensen, som er hans kone, og det er Ebba Bøjsen. Hun er vendt tilbage efter en pause på 2 år. Så er det Charlotte, deres datter, det er Alice Damkjær. I programmet står der Møller. Det var fordi, da hun var med første gang for 25 år siden, der var hun 15 år, der hed hun Alice Møller. Og det synes jeg stadigvæk, hun skulle hedde. Så derfor har jeg skrevet Alice Møller i programmet, men hun hedder altså Damkjær i dag. Så er det Biver, og det er deres søn, og det er Morten Olesen. Så er det fru Larsen, hun er kioskejer og kokkepige, og det er Else Larsen. Så er der Jansen, han er ejendomsmægler, og det er Alex Christensen. Så er det Frederiksen, han er forvalter, og det er Karl Nielsen. Og så er det Valdemar, han er svinerygter, og det er Børge Olsen. Og som de andre store teater, der findes her rundt i landet, så vælger vi også, når vi har nogle små roller, vi kan dublere og gøre det. Og det har vi så gjort her i år, fordi at Esben Holmgaard, han er berider, og han spilles også af Karl Nielsen. Vi forsøger at variere deres påklædning og udseende så meget, som vi overhovedet kan, så I kan følge, at det er de rigtige personer, I har på scenen. Susanne Hansen, hun er stuepige, og det er Ejer Nielsen, og så har jeg igen en, der spiller 2 roller, det er Robert Hummelholm, og han spilles også af Børge Olsen. Yvonne Hummelholm skulle have været spillet af Hanne Paulin, men hun ligger desværre på sygehuset. Det kom hun i aftes, men det er jo sådan, at, som jeg siger, de dilettanter, jeg har, de er ikke så pjatte, så en af dem, hun sagde, og det var Alice Damkjær, det klarer jeg også. Så det gør hun også, skønt hun kun har en halv side at klæde om i, så har vi haft i eftermiddag til at øve os i, så klarer vi også det. Her i kassen har vi Grete Holgersen, og Svend Køse, det er Eja Nielsen. Og det første akt, det foregår i Arthur Mortensens lejlighed, i en eller anden større provinsby på Sjælland. Og anden og tredje akt, det er Arthur Mortensens spisestue på gården. Så har vi også en masse, vi skal sige tak, fordi de år efter år er villige til, når vi kommer og spørger om at få tegnet annoncer i vores lille program her. Og det siger vi alle annoncørerne 1000 tak for. Jeg vil også gerne sige tak til alle de, der har givet gevinster til det amerikanske lotteri. Og det er Tix Frøklinik, det er Unibank, det er Bikuben, det er Gardenia Blomster, Telebutikken, Salon Eje, Hauge Miljø, Harlekin, Jeppes Liberi, Q8, Gammel Landevej, og Mona, hun er købspersonale, hun kommer også med noget. Og da vi jo selv i år står for hele arrangementet herhenne, fordi vi ikke har værter i forsamlingshuset, så vil jeg også gerne sige tak til bestyrelsen for forsamlingshuset, fordi at de har ikke været så pjatte med. Vi har kunnet gået og komme her, som det passer os. Det er en måned siden, vi fik en nøgle herhen til, og så sagde de, I passer jer selv som sædvanligt. Og det er vi utrolig glade for. Det er også os selv, der står for maden bagefter, fordi vi kender heldigvis så mange mennesker. Og da de hørte, at vi selv skulle klare det her, så sagde de, at vi kommer. Du skal ikke mangle så meget som én til at hjælpe dig. Og det har vi også fået i aften. Selvfølgelig kan det kun gøres, når man bag scenen og foran scenen er et team, og det er vi. Det mener jeg 110% vi er. Så vil jeg gerne sige til dem, der skal blive her bagefter, I kan godt se, at vi kan kun stille op til et begrænset antal herovre. Og de vil så vil se, at de er placeret derovre, de må meget gerne tage deres stol med over. Så har vi ligesom fået ryddet noget af salen. Resten skal stilles op herovre. Og der er faldet store instrukser, både fra den ene og fra den anden her, så jeg håber, det går stille og roligt og hurtigt.
Og vi har også i år valgt et tag-selv-bord, og det håber jeg også. Jeg håber, jeg kan godt sige, at det er svært, det må jeg bare indrømme, fordi samtidig så sidste år, der viste de jo, I spiste nok lidt for meget måske. Vi kan ikke gøre andet. Vi har taget råd og vejledning med alt det, vi overhovedet har kunne tage råd og vejledning med, så det håber jeg, det bliver. Jeg vil så gerne til gengæld sige, at der er 2 tarteletter til hver. Ja, jeg håber, vi får en rigtig hyggelig aften, og at I tager det, som det er. Skulle der være et kikslet her eller et kikslet der, så ved jeg også, at bære over. Det var en aften, det var forresten Ib Hansen, der ringede til et bord, så siger hun, skal I selv sørge for det. Jeg siger, ja, det skal vi. Det skal du ikke spekulere på, sagde hun. Vi hjælper alle sammen. Og det er rart, når det lyder sådan, når de ringer og bestiller bord, at man ikke er så glad, fordi man kender hinanden, og de ved, hvem vi er, og vi ved, hvem de er, heldigvis for det. Rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Og så skal jeg sige, at scenen også som sædvanligt er klaret af hr. Jørgen Holgersen. Han knokler herhjemme lige så meget, som alle de andre gør, om ikke mere. Så det er også rart. Rigtig hjertelig velkommen. Jeg håber, I vil more jer af pommeren til. Det har vi gjort i hvert fald de sidste 20 måneder. God fornøjelse. Og det ved sgu da også, hvor besværligt det er. Og lotterbevidsen, den skal du fandme ikke gøre grin med. Den får man inden længe. For herre, vi var mig med. Og nu er det skændent. Far kan ikke for, at man ikke har noget arbejde. Her er det 300.000 arbejdspladser i samfundet. Bare kolleger. Det kan du bare se. Og hvis du så lige vil fise ind og tage lottertallet på tekst-tv, så man kan se, om man har vundet. Jeg har selvfølgelig taget den til at skønne. Guderne skal vide, hvad der får en til at gå og bare deroppe i hovedet og røv. Ja, så lad os så se. To, 5, 18, 24, 27, 31, 34, 34. Den er der. Vi har vundet 4 millioner! Men mere! Charlotte, kom fra fanden! Skynd dig, hvad I kan! Hey, mand. Selvfølgelig har du ikke vundet 4 millioner. Du må se forkert, du kan komme. Så se selv efter knækken, så tror din gamle far fortæller dig. Hvad er det for en måde at larme op på? Man skulle tro, du havde vundet en stor lotteri. Lotteri, ja, vi har et godt beløb også af det her. 4 millioner kontanter. Hvad siger I så? Ja, selvfølgelig har du ikke vundet 4 millioner. Det er rigtigt nok, man har vundet 4 millioner. 4 millioner? Jamen, jøsses herreste dog. Arthur, hvad skal vi da bruge alle de penge til? Sæt jer ned, så jeg fortæller det. 4 millioner. Se, fru Morten. Se, bedre venner. Det kommer ikke helt bag på en, at man er kommet med i den lille flok. Det er der en Guds udvalgte. Gud, far, er du blevet helt religiøs?
De tager stillesøs og hører efter. Ser I, man fik jo et lille varsel for et halvt års tid siden, da man lå og sov i sin seng en nat, hvor man drømte meget roligt. Man så sin salige farfar stå for fodenden af sengen og diktere de her tal, man nu har vundet på. Og man fik også at vide, hvordan man skulle bruge pengene. Jamen fortæl dig, Arthur, hvad skulle du bruge pengene til? Man skulle blive landmand og købe sig en gård. En gård? Nej, nogen ret, det skulle godt nok for dig lidt, far. Jamen hvad i alverden skulle vi da med en gård, Arthur? Du har ikke en skid forstand på landbrug. Nej, jeg synes, vi skulle bruge pengene til at rejse på. Alle mine veninder, de har været på både Kreta og Rhodos og oplevet en masse. Men hvad har jeg? Slap nu af. Det kunne da være meget hyggeligt i sådan en gammel bundegård. Det er også på det knallerplads, det er altid husk. Man gør, som drømmen bøder en, man skal gøre. Og hvad mine evner som landmand angår lige, så har jeg jo været fedring på en gård en gang i 40 år. Der lærte jeg sgu en helt del om landbrug. Og hvad dine rejseløste anbelanger, Charlotte, så skal du få dem indfriet i fuld omfang. Jeg agter nemlig at sende dig på den fineste skole og dyreste skole, der findes, så du kan lære det fint manerer. Husk på, nu bliver vi jo statsfolk, der må føre os frem, så vores medmennesker får respekt for os. Hvad så med mit knallerværksted? Du skal nok få et sted, hvor du kan dyrke den interesse i din fritid, min dreng. Det er så altså, at du får nogen fritid. Det er nemlig min hensigt, at du skal uddanne som svineavlskonsulent. Hold kæft, du hører godt, hvad jeg siger. Ja, og sig så, og kom ind til jer selv med over, så mor og mig kan drøfte det videre forløb. Kom så, let! Rød i vægten, og så. Det er totalt. Den slags bemærkninger vil jeg ikke høre fremover. Fra nu af, der er vi fine folk. Ja, der skaber respekt om os, hvor vi vælger at slå os ned i samfundslivet. Hvad gør vi så nu, Arthur? Det er jo så enkelt, altså. Vi finder en ejendomsmægler for at se, hvad han har at by på en landbrugsejendom. Ja, find lige telefonbuddet her. Må du ikke blive bedst, at vi har penge til børn? Det er sgu da ikke nødvendigt. Du hører dig selv bæver. Bekræfter, at gevinsten er sikker nok. Nej, jeg synes nu, at vi... Hold så kæft, lige og find den telefonbog. Har jeg vist for en vej? Det er slet ikke nogen. Jeg er en telefonbog, og her ved barnet, og han lukker mig. Så kig i køkkenet. Det bliver jeg vist nødt til. Ja. Og her ved barnet. Man skal sgu også have det selv. Jeg kan foreslå, at vi kan tage nogle oplysninger, men hver vers skal Så. Tak. Nå. Ja, og så Jamen, jeg tror, ejendomsmægler. det er jo ikke sikkert, Arthur, sådan nogle mennesker, de arbejder om lørdagen. Hold så kæft, Elvira. Ejendomsmæglere arbejder på alle 4 døgn, og bare der er penge til. Sådan. Der så. Andersen. Hold kæft, man, der er mange. Det er sgu for besværligt. Brodersen, søstersen, det er sgu så familiære. Jensen, der er sgu noget, der ringer der. Jeg kan huske, at vi var børn. Hansen igen, så er der tykker, hvor der sætter. Han tager det. Han tager det. Så er vi jo rent ham Jensen over, og beder ham om at komme med det samme lige her. Ja, så gør jeg det. Hallo? Er det hos ejendomsmægler Jansen? Ja, det er fru Mortensen fra Pipkvarteret. Ja, det drejer sig om år. For fanden, de har stik mig det rød. Ja, hallo. Ja, det er fru Mortensen. Banestien 5. Ja, det drejer sig om køb af en løstejendom.
og jeg har lige vundet 4 millioner i lotto. Så hvis I vil handle med mig, så er det nu. Ellers så finder jeg sgu en anden mailer, der er mere villig. What you say? Om 10 minutter. Den er god. Yes. Tak for det. Farvel, Mortensen. Og kæft, Jansen. Tak skal det have. Man skal bare skrue pisken på, så er det der med at høre. Tror du nu, det var en god idé at fortælle det med de 4 millioner? Ja, kunne færdig være en god idé at lide. Penge er det eneste, de har respekt for. Men ved du hvad? For fanden, sørg for at få ryddet op her. Find en fin blue frem og få en blok på, der ikke er læsen. Jeg må specielt ordentligt ud, når han kommer. Men ring lige ned til fru Larsen i Løgneren først. Og ved hende komme op med en kasse bajer. Jeg må dele med have noget styrke på, når jeg skal i gang med så vanskelige forhandlinger, som de foreslår. Jeg tror ikke, det er en god idé, Arthur. Jeg tror, vi selv skal hente dem, for vi skylder hende jo i forvejen. Så det er ikke sikkert, at vi kan få hende til at komme op med den. Du er sgu ikke for klog, Lia. Selvfølgelig kom hun op og bare, og hun hørte, at de havde vundet 4 millioner i lotto. Hvor her? Fisk ud i hen de domse, så klarer jeg selv på Larsen. Kan jeg så fru Larsens nummer? Goddag, fru Larsen. Det er Mortensen på første. Vil det være venlig at sætte en kasse pilsner op med det samme? Ja, de ved dem der med guldhals. Ja, og hvis de lige vil tage en regning med, så jeg kan se, hvad jeg skylder. Og forresten, de må sgu også heller lige tage en flaske portvin med. Jeg venter en gæst om et kvarters tid. Ja, jeg ved sgu godt, det er lidt fragt for Morten Larsen. Men jeg skal nok forklare det nærmere, når først de kommer op med baren. Ja, farvel så længe med fru Larsen. Ja, nu til det sgu godt nok. Og vi er sgu lidt fanget på en anden blod på. Du kan sgu da ikke vise dig for ejendomsfælder i det der gamle land. Jeg har jo ikke andet, Arthur. Du giver mig jo aldrig penge til nyt tøj. Jeg har kun den gamle spacerdragt, jeg har aftetalt klar. Den er lige så grim som det her. Så mænd den ej. Tag du bare den på. Og så slår du lidt rundt på læberne og netop lidt op i håret og sådan noget. Så skal du sgu ikke være skud. Og når først de kommer ud på gården, så kommer du sgu til at flyde i luksusklæder. Hør nu her, Mortensen. Hvis de tror, jeg skal være bydreng for dem, så kan de fandme godt tro om igen. Jeg har mere end nok at gøre med at klare mine egne ting. Ja, man bliver skudt millionær af at drive en døgnkiosk. Forresten, så har jeg den regning med, som de bad om. Ja, nu håber jeg jo, de har penge til at betale med. Hvor meget bliver der så egentlig på? Ja, det lyder på 2.887 kroner og 50 øre. For fanden, fru Lars, det er jo småpenge. Men I bliver nok nødt til at vente på betalingen til, at jeg får mine 4 millioner udbetalt. 4 millioner? Siger man, tager lige gas på mig? Nej, det er rigtigt nok. Fru Larsen, vi har vundet 4 millioner. Jeg har vundet 4 millioner. Og for øvrigt, så var der vist noget op, at du skulle ud og knæse op via. Nå ja, så gør jeg det. De vil da ikke i fuld alvor påstå, at de har vundet 4 millioner. Det er lige det, jeg vil. Og hvis de ikke tror mig, så kan de jo selv kontrollere tallene. Jo, men det gør jeg da. Jo. Men hvad vil de forresten bruge alle de penge til? Jeg vil købe en gård. I går? Det var fanden. De tror måske ikke, at jeg regner mig til at være landmand. Jo, men det går jo lidt pludselig. Hvad ville de sige jer til at komme ud og bo på landet, fru Larsen? På landet? Jo, jamen det kan jo sgu da være meget ret. Men gurerne skal vi, altså det er bare stå bakse med sådan en døgnkiosk. Hvor man skal stå på pinden kunderne døgnet rundt. Og personal der er jo ikke råd til. Men ved du hvad, jeg vinder sgu aldrig 4 millioner til at flytte på landet for. Nej, måske ikke, men der
andre muligheder. Men nu forstår jeg ikke, hvad det er. Ja, jeg mener som en blot, at jeg måske får brug for en husbestyrerinde med ben i næsen. Ikke sådan den, der ikke er bange for at tage fat. Vil det sige, at de i fuld alvor vil påstå, at jeg skal få lært døgneren for at flytte med dem på landet? Nej, Mortensen. Så meget eventyrlyst. Det har jeg altså ikke blod. Det har jeg. Og desuden så har du Elvira. Elvira, ja, men sådan uden at fornærme min kære kone, så er det hun sig skyldig til det slags. Og desuden, så skal Elvira jo være anstandsdame, der hovedsageligt beskæftiger sig med at gå på visit hos byens øvrige fine damer. De har sandelig store forventninger til deres fremtidige tilværelse, hva'? Men, hvis nu jeg går med på spøjen, hvor meget har de så tænkt, at jeg skulle have i gage? Ja, det er jeg sgu ikke slået på. Nej, men hvad siger de til 10.000 stærk om måneden? 10? Ja, altså, det koster du sige. Og måske en bil stillet til fri disposition. Sig man tage det strøm på mig igen, Måns? Det er en genlunde, fru Larsen. Det er sgu en ansvarsfuld job, de i så fald påtager dem. Og et sådan job, det skal honoreres efter fortjeneste. Ja. Jamen, hvis det er deres alvor, Månsen, så tror jeg, at jeg lukker biksen op. Og tager en bror og flytter med ud på landet. Ja. Ja, skulle det gå helt galt, så kan jeg jo altid starte på en frisk landsted. Så er jeg her igen. Ja, du er sgu slukke lige her. Du skal nok være indtryk. Du skal sgu nok være indtryk på ham ejendomsbeløbet. Ja. Ja, han må da forresten også snart være her. For i øvrigt, så har jeg lige ansat fru Larsen som husbestyrerinde og kokkepige på gården. Det håber jeg da ikke noget imod. Hvad så med mig? Hvad skal jeg så lave? Nej, Elvira, du skal være frue på gården. Ja, og du skal føre det frem, så vi får succes i de finere kredse. Det får du mere end nok at gøre med det her. Ja, husk på. Ja, min indstilling tager sig selvfølgelig ikke af det hus her. Nej, jeg er mit tjenestefolk til. Det er sgu nok ejendomsmænd. Gå du lige ud og lukke op i jer. Så tager jeg købetrætten, Måns. Ja, husk på det. Jeg hører her, Måns. Mit navn er Jensen, ejendomsmælder Jensen. Jeg forstår, det er dem, der ønsker at købe en lystejendom. Fuldstændig rigtigt, herr Jensen. Jeg vil ikke se det, inden vi går i gang med forhandlingerne. Jo, tak. Måske jeg må byde på et eller andet. Ja, måske en kop kaffe. Det har vi da slet ikke tænkt på. Vi har altså godt nok kun bajer og portvin. Hurtigt lave en kop kaffe, hvis det skal være. Nej, det behøver de slet ikke tænke på. Et glas portvin, det vil da være udmærket. Jamen, hvis du så vil hente et glas portvin til mælerne, Elvira, og tage lige en ny bajer med til far her. Ja, vi skal sgu have noget styrkeskål, når vi skal drøfte så vigtige sager. Det er måske deres kone. Jo da. Ja, jeg er med, og måske undskylde, hvis hun er lidt primitiv. Men det råder vi på, når vi først kommer ud på gården. Det er jo meningen, at vi skal lære at gå sig i de finere kreds. Vel, ja. Jeg forstod, at det var en lystejendom, de var ude efter. Har de noget specielt i tankerne? Ja, her er jeg som en drikkevarer. Det var udmærket, Pia. Så skænker du portvin til mæleren, og knapper en pilsner. Nej, det må de også. Knapper en pilsner op til far. Nu skal jeg hente en kaffe og tørre det op med. Ej. Alt for let der. Ja, det gør slet ikke noget. Jo, dalen med der mæleren skal ikke stille. Og så er jeg her lige i pilsen, Arthur. Og så sætter jeg mig så derhen på en stol med min strikketøj. Og så kan I jo snakke om tingene imens. Jamen, måske vi så skulle skåle, før vi går i gang med forhandlingerne. Ja, skål. Smager jo udmærket. Elvira, når du så opfører dig anstændigt, det er jo en handbager.
sagt, så forstod jeg, at det var en lystejendom, de var ude efter. Har de gjort nogle tanker om størrelsen? Ja, sådan en 60-70 kilowatt, det vil nok være meget passende. Ja, det skal jo være sådan, at der bliver plads til at egentlig folkehold på gården. Ja, vel, ja. Hvad folkeholdet angår, eller hvad størrelsen angår, så kaster den jo nok ikke så meget af sig, så der er plads til de helt store udskejelser. Men sådan for at kunne vejlede dem på ordentlig vis, så tror jeg da også, at jeg er nødt til at høre, hvor stor en udbetaling de er i stand til at præstere. Ja... Egentlig så har jeg ikke tænkt på nogen udbetaling. Ikke det? Ja, så er det nok en smule vanskeligt. Ja, men faktisk så var det min mening at betale kontant. Kontant? Ja, nu tror jeg ikke, jeg er helt med. Arthur har lige vundet 4 millioner i lotto, så der er ingen ko på isen, men det er en belangerne. Hvad med lige at holde kæft et øjeblik? Men ellers så har jeg lige jo ret. Så der er jo ingen grund til at udbetale for noget, når man kan betale i gården kontant. Jeg kan ikke så udmærket følge det. Det er nu lidt klogt, at man får gården til det. De må jo forstå, at der skal også være faste investeringer. Og det er jo også rart for dem at kunne trække renter fra på skattebilletten. Har de forresten et godt bevis? Ja, de ved da formodentlig, at man skulle kunne dokumentere sin kyndighed som landmand for at kunne få en gård på en sådan størrelse. Jamen, sådan et har du der, Arthur. Det fik du da fra skattebasen sidste år. Jeg tror da ikke, de har ret. Det er vist deres mands selvangivelse, de tænker på. Jeg ved ikke, hvad det var for noget, men den var i hvert fald grøn. Lad du da for fanden aldrig holde din kæft og hvad du nok. Har de slet ikke nogen form for landbrugsuddannelse? Jo, jeg har sgu været ferierang på landet her. I Jylland sidst i 40'erne, der var knægt. Der lærte jeg en del om landbrug. Og så har jeg læst et par artikler, du ved, i landbrugstimer. Så jeg er sgu ikke helt på bare bund. Jeg er nu bange for, at det ikke rækker helt i vores dage. Men problemet, det kan løses. Hvis de ansætter en forvalter, som har det grønne bevis. Det er måske en bekostelig affære, men vi giver dem jo chancen for at få den gård, som de så gerne vil have. Og med 4 millioner i bagvand, så skulle de jo nok få råd til en sådan investering. Og hvad skal sådan en sted, hun så have i løbet? Et par 100.000 skal de nok regne med. Men så er de også sikre på at have styr på tingene. Men det er jo også kun småpenge, Arthur, når de har vundet 4 millioner i lotto. Så efter festen, så ja, men så ansætter jeg sådan en gut der. Og hvad er der så mere at tale om? Ja, så er der jo et spørgsmål om, hvilken prisklasse vi skal vælge. Det afhænger lidt af gårdens stand og belægning. Ja, den skal sgu ikke være alt for faldefærdig, men jeg mener, det er 4 millioner i hånden, så skulle jeg nok være råd til en gård af en vis kvalitet. Jamen, så tror jeg lige nok, at jeg har det, de søger. En landbrugsejendom på 75 tønder land, beliggende i Knappestrup. Hvordan vil de få drive gården? Vil de satse på husdyrhold eller på afgrøderne? Ja, der skal sgu både være plads til svin og rideheste. Og knalde værst af det knægten. Nå, aha. Så har de tænkt dem at forpakke jorden ud? Ja, det er jeg sgu ikke rigtig fundet ud af. Det finder ud af, når vi går ud på gården. Lad os gå med en stuehandel afgjort. Find ud af det andet hen ad vejen. Hvad koster så den gård? Se, med en udbetaling på 1 million, så skulle de jo nok få erhverve dem for 3,5 millioner. Så har de 3 millioner tilbage til afdrag og investeringer. Minus de omkostninger, der løber på. Og hvor meget er det så? Det er ikke så forfærdeligt meget. Faktisk drejer det sig kun om nogle få procent af købsprisen. Arthur, det der med procenter, det skal du godt nok passe på. Du kan godt huske onkel Viggo, der blev knaldet, fordi han havde for mange procenter. Det er du da for fanden aldrig at holde din kæft lige her. Har de papirerne med? Det må jeg naturligvis ikke udarbejde endnu, men de vil da jo også se gården, før de sætter deres navn på huset. Nej, det er sgu ikke nødvendigt. Nej, der er en mand, der træffer hurtigt
hurtige beslutninger. Og desuden så vil vi jo gerne ud på gården så hurtigt som muligt. Jeg må jo nok sige, det er noget af en utraditionel fremgangsmåde, men ja, hvis de har mulighed til det. Så må jeg jo bede om at stå der. Så skal jeg nok udfylde formularen, når jeg kommer hjem. Hold kæft. Hvornår kan vi så flytte ind på gården? Det afhænger af, hvornår de har udbetalingen klar. Men jeg vil da tro, at den nuværende ejer, han er i stand til at fraflytte i løbet af en 12 dages tid. Så er det i orden. Er der så mere at snakke om nu? Nej, faktisk ikke nej. Så jeg vil trække mig tilbage og sige tak for handlen. Det er vel nok den hurtigste og mest indbringende, jeg mener usædvanlige handel. Jeg håber, de bliver tilfreds med købet, og hvis der ellers er noget, de vil mig, så ringer de bare til mig. Jeg skal nok sende dem en kopi af slutsedlen, når den er færdig. Mange tak, Jensen. Det kan man da sgu da kalde service. Det er jo nok et spørgsmål om, hvem af os, der har ydet mest service i den her. Men tak alligevel. Jeg håber som sagt, at de bliver tilfreds med købet. Vel. Så, Mia. Nu banker lykke delen smitte mig for vores dør. Ja. Rigtig for Larsen. Kald på ungerne. Så de kan komme, vi kan indvide dem i de glade, der vender os i vores nye omgivelser. Tror du ikke, det var bedre, at vi havde set gården før vi var under, Arthur? Vi sagde, hvad sagde Elvira? Den med var sgu god nok. Ja, en gammel rotter som mig kan da nok se, når man står over for en mand, der er til at stole på. Nej, kan du være på ungerne, så skal jeg nok klare fru Larsen. Ja, så gør jeg det. Ja, bare så klar at det selv. Ja, goddag for Larsen, det er Mortensen igen. Ja, nu er hatten sgu i orden, så hvis de lige vil komme op, så vi kan aftale nærmere angående deres ansættelse. Og tage lige en flaske med de gode, på min regning naturligvis. Yes, fru Mortensen. Fru Larsen, der var det igen. Så er vi her alle igen, Arthur. Sæt jer ned, hold kæft. Mor og mig har noget at gøre. Ja, som sagt så er mor og mig. Så lille Mortensen, her er champagne. Lad os så høre, hvad det hele går ud på. Ja, naturligvis, fru Larsen. Sæt dem ned eller vinen, fald på dem. Hør lige. Henter du champagneflasken. Nu skal glædestringen sætte fløjt med flyet. Han er gået helt af hovedet, gammel. Jeg har altså godt nok kun nogle sennepsglasser. Men det skulle da også gå nok for Mortensen. Lad os nu få noget i. Ja, jeg skal lige have dagens. Lad os høre, hvad Mortensen har at sige. Knald. Ja. Jamen, så skål da, kære venner. Det her, det er den lykkeligste stund i mit liv. Og det jeg nu har at fortælle jer, det håber jeg, I vil påhøre i absolut ro. Men Ria, hvad fanden hvor der er der? Skal du da ikke? Jeg frygter for dig, Arthur. Det kilder det stadig. Må vi så få ro? Ja, her står jeg og forsøger at delagtiggøre jer i den vigtigste begivenhed i vores liv. Og så siger I noget, lige mig bare der til en af fjollen. Okay, far. Fyr bare løs. Vi skal nok være artige nu. Ja. Ja, kom nu i gang. Prøv så lidt knaller først. Elvira, kan du så opføre dig ordentligt? Jamen, som jeg var ved at sige før, så er det her den lykkeligste dag i mit liv. For
fra at være placeret nederst af samfundets rangstige, så er vi nu hævet op blandt eliten. Takket være gevinsten på de 4 millioner. Ja. Jeg har hele tiden vidst, at den der vil komme. Ja, jeg har fået varsler om i drømmen. Og nu hvor drømmen er gået i opfyldelse, så håber jeg, at I alle sammen er lige så taknemmelige til mig. Ja, man siger, at penge ikke er alt. Og det er måske også rigtigt i et vist tilfælde. Men takket være gevinsten på de 4 millioner. Ja. Så er det nu muligt for os om 14 dage at finde ud på landet og overtage en gård, hvor solen og landluften vil vederkvæge vores hjerter og sind døgnet rundt. Ja. Jeg ved, at jeg har netop lige fået en aftale med en ejendomsmægler om købet. Og hvis ellers fru Larsen vil, det var. Hvis ellers så tager hun med for at få huset. Ens vores mor, hun bevæger sig rundt i de fine og regresse. Skal vi ikke skåle med hinanden for en god og bedre fremtid for os alle sammen. Skål! Det er jo fanden, som de kan sige det, Morten. Jeg tror, det er tosset, der var jo tage med, tror jeg. Men jeg gør det sgu alligevel. Men hør, Elvira, den montering vil jeg ikke se dig ofte om morgenen. Tænk, hvis Frederiksen kom og så der klæde så luftigt på. Hvad ville han måtte ikke tænke? Ja, han ville nok savne noget om mundvine. Sådan vil jeg ikke at begynde at tale om vores forvalter, Charlotte. Nej, det kan godt være. Men jeg vil heller ikke finde på, at han går og tager mig på banen, som han gjorde i går over stallen, da jeg stod og så på grisen. Ja, men hvad er der dog, fru Larsen? De ser så opbragt ud. Spørg heller, hvad han ikke er. Jamen, hvad er der så ikke? Ja, der er ikke noget strøm på komfyret. Der er ikke noget vand i hænerne, mener jeg. Ikke noget morgenkaffe til morgen. Jamen, så kald der på Frederiksen og få ham til at ordne det. Hvad fanden har man? Frederiksen? Det kan jeg godt sige. Hvis han sætter sine ben ud i mit køkken en gang til, så fiser jeg lige nøjagtigt hjemme i døgneren. Han går og tager på mig her og der og alle vejen, og det vil jeg ikke finde mig i. Der kan du selv høre, hvad jeg siger, far. Ja, jeg skal nok tale alvorsord med ham, men se så og pille ud i køkken med, så jeg kan få fred til at telefonere til vandværket. Vi kan jo ikke sådan have, at de går og tager vandet i både tider og utider. Nej. Ja, og Elvira, du får sgu noget ordentligt klods på. Det kunne du Og også. Charlotte, Godt. du hjælper fru Larsen i køkkenet. Hun kan nok komme til at få en hånd med, når hun i hverken af vand eller strøm. Vi kunne også godt bruge en stuepige mere, Arthur. Ja. Fru Larsen kan jo ikke både blive ved med at støvsuge og konkurrere og nå det hele. Så ansæt du en stuepige mere, Vira. Vi kan sgu da ikke risikere at få Larsen forlader os, fordi hun bliver overanstrengt. Ja, det kan du sagtens sige. Hvorfor er jeg hende fra? Ja, det må dele sprøjt, når der er din sag som frue i huset. Men hvad med at prøve arbejdsfordelingen? Men se når vi skal med, at jeg kan få folk til at telefonere til det her skide vandværk. Hør, er der nogen af jer, der har set noget til vores nye svinerygter? Han skulle begynde her til morgen. Nej, det aner jeg ikke en pind om, og det må også blive din egen sag. Men jeg skal klare det der med stuepigen, så har jeg nok. Her og en lukker, mand. One, five.
set for at høre, hvorfor de har taget vandet. Nej, jeg sagde sgu ikke ladet vandet. Jeg sagde taget vandet. Et øjeblik. Så, det er vi endelig. Nu er jeg op at sige. Ja, de kan henvende sig til forvalteren. Han kan vise dig, hvor svinestallet ligger. Ja, så er jeg her igen. Hvor var vi kom til? Jo, det var det med vandet. Der var. Og vi har holdt med mit vandværk. Nej, det er faktisk sgu ikke noget. Bortset fra det blærebetændelse her til. Hvad du sagde? Når har gården af et vandværk. Når måske de så vil være så venlige at fortælle mig, hvor jeg finder det. Hallo? Hallo? Hvorfor skamme person? Her må jeg besvare alvorligt ved lejlighed. Bundet job. Hvad fanden står der og glor endnu? Kan det så komme over et svinestal, hvor de hører hjemme? Undskyld mig, men det tror jeg, de forveksler mig med en af deres medarbejdere. Mit navn er Hummelholm. Proprietær Frans Hummelholm. Ja, det kan enhver skulle da komme og sige. Men hvis det er noget med vækster, så er det godt, de skal igen. De tager stadig fejl, kære Mortensen. Forstår de, det er mig, der ejer gården på den anden side af vejen. Og jeg er kommet for at hilse på dem og byde dem velkommen her til egen. Jamen, så må de der undskyld. Velkommen her, Hummelholm. Vil I ikke sidde med og få lidt ind til halsen? Jo, tak. Få Lars her! To, bare op! I guderne, jeg tåler ikke den slags så tidligt på dagen. Men drik de blot selv en, det generer mig ikke. Hør nu her, Mortensen. Hvis de tror, jeg er taget til at springe med bare hver gang de kalder, så tager de fandme mig fejl. Jeg har mere end rigeligt at gøre ude i mit køkken. Tak. Så er det godt for Lars. Tror de, at jeg ansat dem, sat dem til en kæmpe gasse plus kost plus sig, for ingenting at lave? Og så mangler oplukker. Men hør, et eller andet må jeg da bytte på. Jo, tak. Hvis de blot i den grad insisterer, så lad gå. Jeg har jo min stok at støtte mig til, hvis det skulle gå helt galt. Nå, det var portvin. Jeg ved det så. Den vil tage portvin for profitæren. Profitæren? Hvor er jeg bevaret? Ja, profitæren må altså undskylde, hvis det her virkelig er kaotisk, men vi har jo klart nok fået os indrettet nu. Jamen, alt for let, kære Mortensen. Det tager jo sin tid at vende sig til landmandslivet. Men nogen erfaring som landmand har de vel, siden de har valgt at flytte stedet. Ja. Jeg har sgu været flere drenge på en gård. Jyllands Ingeniør har været med. Ja, jeg skulle lige på landbrug. Så jeg læste et par artikler, så jeg er sgu ikke helt for meget på. Ja, det skal de sgu nok komme langt med, Mortensen. Men de har jo også ansat en forvalter, forstår jeg, til at klare det praktiske. Stik mig lige en hund. Jeg skal ned til købmanden og købe en forsikring og en flaske portvin til fru Larsen. Er fru Larsen begyndt at drikke? Nej, jeg kan ikke være på altid har gjort det. Hun sagde, at hun skulle bruge en flaske portvin. Nå, sagde hun det, jamen, så er det sikkert i orden. Hvad skal vi bruge sikringen til, at jeg må spørge? Til at få vandværket og komfort i gangen. Det er bare en sikring og røg, vi har ikke nogen. Det er måske deres søn. Ja, som end altså. Vi var sige pænt ud der til proprietæren. Det er ham, der ejer gården over på den side af vejen. Jamen, godmorgen, unge mand. Du ser opvagt ud og ser ud til at kunne klare lidt af hvert. Ja, men han skal sgu også uddanne som svineavlskonsulent overtage gården. Det er sandt, jo. Ja, jeg vil nu hellere have det knallerværksted. Nå, så det ved du. Men sig nu, vi skal med dig, så vi andre kan få gang i portvin. Jeg mener vandværket. Men her har den noget med så vi svært med dig. Jeg kunne forstå på deres telefonsamtale før, at de har problemer med at finde vandværket. Nej, man har ikke sådan helt orienteret sig nu, men det finder vi ud af helt og vejen. Ja, men det er nu slet ikke så svært at finde. For jeg ved tilfældigvis, at brønden og pumpen er anbragt ved det nordvestlige hjørne af ladebygningen. Pumpen? Sig mig, hvad fanden? Skal man pumpe vand op, når de bare nævner? Nej, forstår jeg. Pumpen er anbragt nede i brønden. Sig mig, hvem fanden har fundet på at anbringe pumpen ned i brønden? Det skulle da det må vi have lavet op på ved lejligheden. Ja. Det er sgu meget at lære endnu, kære Mortensen. Men forstår de? Det er kun elpumpen, der er anbragt nede i brønden. Selve vandværket og hydroforen er anbragt det, der tidligere var malkemaskinrum, så de er let tilgængelige. Hvad er der nu i vejen? Frederik, kan du ikke se, at jeg har gæster?
Det kan jeg sgu godt se. Tak. Men de har selv bedt mig om at komme hver morgen og aflægge rapport kl. 7. Jamen, Gule, er vi så langt hen på dagen? Ja, så må jeg nok hellere hjem og kigge til mine bedrifter. Men nu håber jeg, at de får styr på det hele, kære Morten. Den tidlige ejer har jo ladet det forfalde en del, men med lidt gode folk og god arbejdsindsats, så skal det nok lade sig gøre. Farvel, Mortensen. Og kig over en dag, når de får tid. Sæt det ned, Frederiksen. Jeg har en lille puttehøn og pluk med den. Hvad er det så for en høn? Ja, det snakker om siden hen, men først så vil jeg gerne lige høre, hvordan det står til med bedriften. Er der noget vigtigt at gøre ret om? Ja, en af vores søer er far i nat. Ja, det var sgu ikke så godt. Så har du sørget for at bringe det af vejen. Ja, vejen. Nu er jeg sgu ikke med mere. Ja, hvad fanden er det? Vi kan sgu ikke have til at lægge røgene op over i stedet vel. Og røgner. Sig mig, hvad fanden fabler de om? Mig bekendt røgneren så ikke op her på smågris. Jamen, sagde de ikke, at det var far? Jo, guden far. Men det ved de måske heller ikke, hvad det betyder. Og så, Frederik, nu skal I være fræk. Husk på, jeg betaler jo 260.000 om året. Husk koster du sige. Selvfølgelig ved jeg, hvad det betyder. Men de må skulle lære at udtrykke det lidt mere korrekt, når de aflægger. Er der noget? Ikke andet end maskinparken er ved at falde fra hinanden. Vi bliver nødt til at forny hele lortet, hvis vi skal være sikre på at kunne klare forårsarbejdet. Det forstår jeg ikke. Jeg synes ikke, at maskinhuset ser så dårligt ud. Jeg taler sgu ikke om bygningerne, men om maskinerne. Herre. Ja, de bliver lidt nu. Ja, og lad os have lidt pyrokopisk fra plukken. Og hvad er der så galt? Ja, altså. Der er sgu klager over Frederiksen. Min datter fra Larsen siger, at de sådan går og overgrænser dem. Det ved de sgu godt, det må høre op. Jeg har aldeles ikke overgrænset nogen som helst. Og for øvrigt kan de jo bare fyre mig, hvis de er utilfredse. De kender jo selv prisen ifølge kontrakten. Ja, det skal ikke så ilde op, Frederiksen. Hvad for Larsen angår, så skulle det nok som lære at klare sig selv. Men min datter holdt jeg altså gammel derfra det hele. Ja, så synes jeg, det var på tide, de skulle deres arbejde. Man skulle tro, det var en børnehave, man var ansat. Ja, man skal fæbe høre mig for ørerne falder af. Nå, men ja, det var sgu på princippet, men gik sin egen lille morgenrunde. Arbejdsbemidling. Så vi står og mangler en stuepige. Hvad siger det? Vil I ikke have med hende? Nå, hos Pension Bøgeholm. Nej, jamen så var det mig. Jamen så har jeg fået forkert nummer. Ja, undskyld. Ja, farvel. Bøgeholm. Vi prøver her. Prøv igen. Hallo? Er det arbejdsbevilling? Nå, det var da godt, jeg fik det rigtige nummer her gang. Ja, jeg har lige snakket med Konsul Bøgeholm, og han ville ikke af med sin stuepige. Nej, så tænker jeg, om I havde en, jeg kunne få. Ja, men det er fordi, vi har lige købt et år. Larsen, hun kan ikke klare både og komme og bræge og støvsuge. Ja, jamen selvfølgelig skal de da vide, hvor jeg bor. Ja,
sørme fint. Tak skal I have. Tak. Vel. Nå, så fik jeg opklaret det. Jeg er jo simpelthen også bare så dygtig. Nå, så har jeg taget forvejen. Hvor er far? Han er nok ude at se på bedriften, dreng. Det tænker jeg. Jo, men sig til ham, når du ser ham. Jeg har fået vandværket at komme fuld i gang, men du har bare en sikring over højt. Og er der også mors den dygtigste dreng, jeg er. Så kan vi få kaffe igen. Hvad er det? Hold kæft med det. Det er en gammel BSA-motorcykel. Ret og mig, der havde sådan en. Hvem er det? Aner det ikke. Vi prøver at se det, når vi kommer ind til døren. Ja, kom ind. Goddag! Ja, det er Arthur Mortensen bor. Ja, så mænd er det så. Men hvis de er fisekrammer, så kan de godt gå igen. Vi handler ikke med folk i dørene. Ja, jeg har lidt bishatter måske nok i mig. Men næsten så har jeg den nye svinerøg med for lov. Ja, men så er det nok Arthur, de skal snakke med. Han fiser rundt et eller andet sted derude. Men de kan godt regne med, at de får en skideball, fordi de kommer for sent. Jeg skal nok gå med ud og finde far. Men jeg skal godt kigge lidt på din motorcykel. Ja, det du bare væk. Der er sgu ingen skade at blive kigget på. Ja, du kan sgu også godt få en tur på den, hvis det er det, du vil have der. Hold kæft, men det lyder spændende. Ja, så kom der også noget fedt. Kom med mig. Ja. Ja. Det er så en kande kaffe på morgen. Ja, nu håber jeg da sandelig, at de selv kan drikke den. Ja. Hør på Larsen, vil I ikke have en kop med? Nej, det er der ikke tid til med alt det, der skal gøres. Jeg var ikke klar over, at der var så meget arbejde på en gård. Men altså, stuepigen, hun kommer i løbet af formiddagen. Så tag nu en kop med og sæt den ned i fred og ro. Hvad vi ikke når i dag, vi når i morgen. Men det er ikke sådan, vi siger herude på landet. Nå. Det kunne man også godt trænge til. Men fiser rundt fra Herodes til Pilatus gør man. Og I klar over, at der var så meget at lave. Larsen, de har da ikke fået krudt, de har taget med herude. Nej, nej, det er meget rart at komme væk fra bilåsen. Det er det. Og ja, jeg vender mig jo til det. Nå, der er noget på Larsen, jeg egentlig har gået og tænkt på. Og det er jo lidt underligt, at vi går og siger de til hinanden og udfører samtale. Er det ikke noget med, at man skal være dussen ombord på landet? Jo, det er der vist nok. Men det passer sig vel ikke rigtig for en kokkepige at sige du til herskabet, Det ved jeg ikke noget her om. Det er jo lige mig. Jeg synes, at vi skal sige, at for eftertiden, så siger de du til mig. Og så vil jeg også sige du til dem. Det synes jeg, det lyder sgu fornuftigt. Det gør det. Det må vi have et glas på. Ja, det synes jeg så til gengæld lyder fornuftigt, ja. Larsen. Nu skal tiden gå med. Ja. Jo, tak. Så skåler vi på dusseriet, min son. Skål. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort, hvis ikke du var taget med herude, fru Larsen. Skål. Det var en lise for sjælen. Ja. Det var dejligt. Hvad i alverden? Det er simpelthen en rand her i dag, hvad det er. Kom bare nærmere. Mor på Larsen bider ikke. Du må jeg præsentere. Det er Esben Holmgaard. Det er min mor. Okay. Og det er vores kokkepige på Larsen. Ja, det lyder altså meget godt, Charlotte, men du må da vist fortælle lidt om, hvad den unge mand laver, for det lyder som om, han skal være her i flere dage. Jamen det skal han også. Esben er berider, og han skal undervise mig i ridning. Det siger jeg, hvad skulle der ud til at være god til?
Charlotte, for ellers, det er jo noget, der koster nogle knaster, det der. Jo, men kære fru, jeg havde jo ikke tænkt mig, at det skulle blive en økonomisk belastning for dem og deres mand. Hvis jeg blot måtte få lov til at indrette et mindre studeri i disse prægtige omgivelser, ville jeg være mere end lykkelig. Og jeg agter naturligvis at afholde alle omkostninger, der er forbundet med studeriet selv. Ja, altså hvis de giver mig lov. Ja, det er det. Noget Arthur, han bestemmer det der. Men Charlotte, ved, hvis ikke du har snakket med ham, så bliver han knarvår. Ja, men det kommer her sgu over. Altså, ved du hvad? En fra eller til spiller jo ikke nogen rolle. Ja, jeg hænger lige på glas, for vi må skåle med vores nye berier. Det er jo igen en strålende idé. Ja. Jeg glæder mig til at se dig på hesteryg, Charlotte. At se dig knejse afsted og indtage den rigtige stilling. Det bliver et syn, dine forældre vil fryse over de agtage. Nå. Jamen, så skål da, og velkommen. Nå, det må jeg sgu sige. Hygge hejde, jeg sgu rigtig, hva'? Hvem er den unge mand der? Det er Esben Holmgaard. Ja, det er deres nye berier, lille Monsen. Lille billeder. Hold kæft, mand. Jeg skulle ikke ansætte nogen billeder. Nej, men det har jeg. Ja, og han skal lære Charlotte at ride. Og ride? Og indtage den rigtige stilling. Elvira, vil du så beherske dig? Hvor skal der vil spille løvesige? Og jeg så får en forklaring. Men måske jeg må have lov til at deres datter og jeg traf hinanden for en måneds tid siden, og da jeg erfarede, at de skulle flytte på landet, tænkte jeg, at jeg måske kunne få lov til at indrette et mindre studeri i disse prægtige omgivelser. Og jeg agter naturligvis selv at afholde alle udgifter. Ja, Esben vil lave en rideskole på gården. Ja, vi har jo plads nok, og det kan være, at du lige frem vil tjene penge på det, far. Penge? Ja, så stiller sagen sig jo de andre. Hvad kan du se, hvad jeg sagde, Esben? Jeg skulle nok give dig lov. Ja, anden af måde. Jeg havde jo ikke regnet med, at vi skulle have flere hundrede krækker til at gå og overskade mine side. Fortsat til. Nej, de kan være ganske rolige. Det bliver i alle beskedenhed. Ja, i hvert fald i starten. Hvis der så ellers kommer elever nok til rigeskolen, vil jeg selvfølgelig udvide bestanden en smule. Ja, altså med deres tilladelse selvfølgelig. Ja, så er jeg sgu da mere rolig. Hvilken race har de så tænkt dem at anskaffe? Jeg ved det sådan knap endnu. Knap? Knap? Hold kæft, der har vi den jo. Vi bor i Knappestrup. Altså, så er det Knappestrup hængste. Hvad siger du til at komme op og rykke som en bedste lige? Sikke syg det vil være for Gud. Og en svejrykke hest. Nej, og så en hest, Arthur. Det kan du godt glemme alt om. Jeg ved jo ikke engang, hvor hestebremsen sidder på. Nå, men måske vi skulle ud og se, hvor vi kunne gå ind i studeriet. Så kan jeg jo vise dem lidt rundt på gården. Meget gerne, Morten. Jeg glæder mig virkelig til at se gården. Måske går du med, Charlotte. Råder de ikke, Mortensen, at de unge mennesker heller vil være alene, eller have dem regne i røven? Spar mig for deres mor, som hedder fru Larsen. Hvor det ikke heller, de skulle få føjet dem ud i deres kønregioner, hvis de skulle have frokost i dag. Nå, jeg er gået med fedt og røven her. Jo, ja, det kunne da godt være, at jeg skulle lære en røv. Hvor mange tror du, vi skal rette an til frokost, Mortensen? Ja, det er jo ikke nemt at vide. Der kommer jo nogen rendende hele tiden i dag. Og stuebilen, hun må jo også dukke op i løbet af formiddagen her. Ja. Nå, men jeg tager det sådan lidt på lur og kigger, ja. Så må vi jo putte resten i køleren, der er jo ikke andet for. Og det er udmærket. Jo. Der ryger man igen her, og røvføder. Det var nu altså bedre, da vi boede inde i byen i lejlighed. Der hemmede der i mindst noget at tage sig til en gang imellem. Nå, det er nok Buki. Kom ind!
Goddag igen, og undskyld, vi forstyrrer. Men jeg kom fra en stok. Deres stok? Ja, jeg glemte den, da jeg besøgte hr. Mortensen for en halv times tid siden. Men han har måske ikke fortalt dem om mit besøg. Nej. Arthur, han siger aldrig noget af betydning til mig. Ikke det. Men det er måske stuepige her på gården. Nej, stuepige, nej, nu kommer lige i løbet af et øjeblik. Ja, vel, ja. Jamen, så måske de vil meddele fru Mortensen, at min kone gerne vil hilse på hende. Fru Mortensen, jamen det er som en mig, hvis ikke de har noget imod det. Nej, naturligvis ikke. Det burde jeg jo naturligvis have gættet straks, da vi kom. Og undskyld, vi ikke præsenterede os, men mit navn er Hummelholm, proprietær Frans Hummelholm, og det er min kone Yvonne. Proprietær? Ja, det ved jeg godt nok ikke, hvad er for noget. Nej, men det skal de ikke tage med. Min mand, han har en gård, der er lidt større end deres. Der når han kalder sig proprietær. Nå, jamen, så kommer vi jo til at se en masse til hinanden. For Arthur, han siger, at jeg skal være anstandsdame og blande mig med de fine damer her i byen. Jeg overlader arenaen til damerne. Og nu må du endelig opholde på Morten for længe. Hun har jo meget at se til her i starten. Jo. Bliv endelig og snak lidt med fru Mortensen. Hun klarer jo køkkenet, og Arthur fiser rundt i huset. Jeg trænger altalen til et selskab. Ikke sidde ned, så. Værsgo. Ja. Det var så hyggeligt. Vi har ellers fået dem indrettet ganske nydeligt, efter de kun har boet her så kort tid. Ja, det er jo noget, Arthur bestemmer, fordi han regner med at blive valgt ind i bestyrelsen, både i Brugsen og i borgerforeningen. Og så gælder det jo om at gøre et godt indtryk. Nej, jeg har jo slet ikke budt dem noget at drikke. Nej, det må de virkelig undskylde. Ej, det må de endelig ikke tænke på, fru Mortensen. Det bliver kun til et kort visit den her gang. Jeg synes lige, at det byder velkommen til egen. Vi har godt nok kun bajer og portvin. Men vi vil helst have et glas portvin, så kan jeg tænke. Ja, hvis det endelig skal være, så... Ja, det skal det selv. Værsgo. Og skål da, og velkommen, skulle man jo så sige. Skål. Det må så være svært sådan at omstille sig fra byen. Ja, det er jo byen, de kommer fra, ikke? Jo, det er det jo. Det er lidt svært, fordi inde i byen, der havde vi godt nok en trepladset lejlighed, men det var ikke så meget plads at røre sig på, som det er her. Hvad lavede de inde i byen? Ja, jeg var rengøringskone, og Arthur, han var på bistandshjælp. En gang imellem, så passede han en pølsevogn, men det kunne vi ikke leve af. Nej, det forstår jeg da så udmærket. Det må også være svært sådan at være afhængig af offentlige ydelser i længere tid. Ja, men så var det jo, at Arthur vandt 4 millioner i lotto. Ja, undskyld, men er det her i Mia Mortensens gård? Ja, så men er det så. Det er mig. Nå, jamen så er jeg gået rigtigt. Jeg er den nye stuepige. Ja, men så vil jeg ikke styre mere. Farvel, fru Mortensen. Vi ses nok en anden gang. Hvad i alverden var det for en udstaferet ejer? Ja, det var proprietærens kone, og det lader åbenbart ikke til, at de er mundlagt. Nej, du skal ikke sige de til mig, Dags. Jeg hedder Susanne. Nå ja, jeg hedder Elvira. Ja. Jeg er jo ikke vant til at have med ringe eller med tjenestefolk at gøre, så hvis det er noget, så må du snakke med fru Larsen. Fru Larsen? Hvem er det så? Ja, det er vores kokkepige. Ja. Nej, for øvrigt så tror jeg snart, man trænger til at blive støvsuget, så du kan begynde med det så. Ja, det skal du sandelig have ret i. Hvad med den? Det må vi vist hellere få den først. Den? Ja, jeg må da vide, om du giver en ordentlig hyre. Nå, jamen, du skal bare sige til Arthur, at du skal have løn, så skriver han en check, og så er det ikke mere at snakke om det. Hvad? Kan jeg bare sådan helt selv bestemme på mig, jeg vil have i løn? For Arthur har lige vundet 4 millioner.
Men tror du ikke, jeg kunne få et eller andet par oste med og en kop kaffe eller noget, inden jeg går i gang? Jeg er simpelthen ved at dø af sult. Det går du bare ud og snakker med fru Larsen om, og så finder I to ud af det. Okay, hvor jeg altså glæder mig til at komme i gang. Vi skal nok finde ud af det, dig og mig. Så skal jeg også flere var det for et par originaler? Ja, det er vores forvalter, der laver erotik med fru Larsen. Det må jeg sige. Det er godt nok noget af en gemytlig passion, man har havnet i. Det kunne jeg eddermuk med godt tænke mig. Ja, sidder den så og drømmer igen. Må det ikke være, om det passer i dit arbejde? Gud, jo, lille Larsen. Men jeg faldt lige over et skide smart frisk. Prøv lige selv at se en gang. Tak. Den slags har vi altså ikke tid til nu. Du ved, proprietæren og hans fru, de kommer til frokost. Ja, det er jeg sgu da fuldstændig glemt. Ja, jeg fatter altså ikke, at Mortensen gider omgås de der overklasseløg. Men det bliver jo selvfølgelig hans hovedpine. Var det mig, der skulle dække bord måske? Ja, hvis du har fat med at støvsuge. Nej, forresten, du må hellere fise hen i brusen og hente nogle flere bajer. Kender jeg Mortensen ret, så kan han nemt selv klare de første 10 stykker. Nå, okay, jamen så kan jeg da det. Men skal jeg så ikke have nogle penge med? Ja, du
får det bare skrevet som sædvanligt. Vi skylder alligevel en masse kroner derhen. Nå, så et par stykker fra dig til, det betyder vel ikke noget. Tag lige støvsugeren med, og så råb dig lidt. Ja. Så gør jeg det. Men, har du for øvrigt hørt, at Mortensen har brugt 1 million på 3 måneder? en hel million. Og hvor ved du så det fra, lille frøken nysgerrig? Ja, jeg hørte ham skulle da snakke med Carlsen i telefonen. Carlsen. Og hvem er så Carlsen, om jeg må spørge? Ja, det er jo Mortensens revisor. Og har du for øvrigt også hørt det bedste, at Frederiksen, han har købt en splinter ny Mercedes på Arthurs regning. Du ved, om ikke han giver en tur, hvis jeg flørter lidt mere. Det gør han sgu da sikkert, men pas du lidt på din jomfruelighed. Og så hvis du indlærer dig med ham, og se, så kommer stemme med dig. Ja, det skal jeg nok. Men hvad jomfrueligheden angår, så skulle du vist hellere vokse lidt over din egen. Jeg har udmærket godt set, hvordan Valde får julelys i øjnene, når han kigger på dig. Kom så afsted med det lille moppe. Kan du så lære dig din slung? Jeg blev simpelthen så forskrækket. Jeg har lært skidt i spænd, kan jeg? Jamen, det var så... Hvad vil du nu? Jeg vil bare have en billet til halsen. Der dævlen så bare ned i den svinstald, man lige ved omkomme var. Men hvem er det, de skal være med det? Jeg kunne jo komme ned og se os. Ja, og hvad så? Må det ikke se, at vi godt kan lide hinanden? Jo, men der er da ingen grund til ligefrem at skilt med det, vel? Kan du selv finde en i køkkenet? Jo. Du er sgu en rigtig dødsmænd, Lasse. Ja, vi skal ellers skulle være fri til den skønne op. Jamen, der har vi jo min lille due. Ja, sgu ikke nogen duer. Kan du så komme ud af den dør, inden jeg skal et eller andet tungt i hovedet på dig? Ser du det? Hun vil gøre sig kostbar, den lille dame. Jamen, det forhøjer kun min erobringsfang. Det der med det der. Jeg kalder bare på Valde, så kan han komme og smide dig ud. Så skal han råbe højt. Ellers skal han ikke høre det ude i stallen, hvor han hører hjemme. Hvad med det der, for dine krabber væk fra mit luksuslæbe? Ja, det er så kostbar. Nej, jeg får sgu ikke alle i en skideræk. Kan du så slippe i? Står du og lurer bag døren, det er en ryg og tam. Var det ikke med, at du gik ud og passede dit arbejde? Det er noget, jeg selv bestemmer. Men hvad dig angår, så ser det også ud til, at du ikke kan klare det. Din forvaltede snud. Nå, det er da altid noget, du ved, hvem der er forvalter her på gården. Det kniver det ellers med at huske en gang imellem. Var det ikke med, at du kom ud og passede dit arbejde? Det er jo noget, jeg fuldstændig selv bestemmer. Nu er jeg fandme galt med på det nok af dig og dine frænkære. Så nu kan du tage dine pakkenelliker og komme ud af den her gård. Ud med dig! Du kan ikke sådan lade dig smide uvalget. Det har jeg altså ikke nogen ret til, det har jeg ikke. Nå, tag du det bare roligt, Peter Madsen. Nu skal jeg vise dig, hvordan man behandler sådan en lus som Frederiksen. Ja. Tag det, du! Ej, du bare se. Hvad sagde du vel? Nu lige gør det op, så går Frederiksen. Ja, nu så skal jeg sætte mig vise dig, hallo. Det bliver sgu så helt værtshus, Claus. Ja, men det er jo lige før det er det. Valde og Frederiksen, de slår os ud på gårdspladsen, så totterne, de ryger mørene på den. Far, du må komme ud og skille Valde fra Frederiksen alle. De ligger og ruller rundt ude på gårdspladsen. Det ender med, at de slår hinanden ihjel. Nej, lad nu bare den mor som min pige. De tager ingen skær på kræfter. Og Frederiksen, han er sgu godt af at få sig en lærerfejl. Sikke en rod, der er over det hele. Profiterende hans kone, der kommer lige om lidt. Jeg bliver altså nødt til at gå ud i køkkenet og gøre den frokost færdig. Så må Susanne rydde op, når hun kommer tilbage fra brusen. Så går jeg med ud og hjælper. Ja, sådan. Ja. Det er lidt dyrt, lad os se. Nej.
kære Mortensen. Ja, jeg kom lige forbi, og så synes jeg vil se, hvordan det går. Men hvad pokker er der sker ude på gårdspladsen? Ja, det er så lige ikke det med, kære Jens. Det er bare den forvaltersnue, de skaffer mig på handen, og så valgte man at tage livtag. Forvaltersnue? Nu tror jeg ikke, jeg er helt med. Hvor fanden er de så? Og det er sgu næppe nogen tilfældighed, at han også er deres niveau. Men sæt dig nu ned, jeg får lidt ind til halsen, så snakker vi om det hele vejen. Tak. Ja. Sæt dig nu. Jeg sagde lidt ind til halsen. Det var da i øvrigt godt, at de sådan kunne komme over til mig, for ellers så har jeg jo været nødt til at lege mest til dem. Jamen, det ved jeg. Jamen, for hvad dog? For at fortælle dem, at jeg agter at anvende dem for svindel og bedrageri. Gården her, den er jo langt fra de 3,5 millioner mere, jeg gav for dem. Og det vidste de skulle godt, Jansen. Nej, nu går de for vidt, Mortensen. Jeg tilbød dem at se gården, for de satte deres navn på slutstedet. Så hvis de er utilfredse med handlen, så har de kun dem selv at takke sig for. De har fuldstændig ret, kære Jansen. Jeg var en godtroende fæ, der lå sig nær, fordi de 4 millioner steg mig til hovedet. Men ved I hvad? Selv fæhoveder har ret til at blive behandlet anstændigt. Og hvad agter de så at fortsætte nu? Jeg agter at lade gården vurdere de rette instanser. Og når jeg så har fundet ud af, hvor meget de har røvet mig for, ja, så vil jeg som sagt anmelde dem for bedrageri. Den slags skal de godt spare dem for. De har så deres navn på slutsedlen og dermed accepterer prisen. Det får de ikke en ski ud af. Og nu må de altså have mig undskyld, men jeg har vigtigere ting at tage mig for, end at sidde her og diskutere sammen med dem. Det siger jeg, den onde lyve, Mortensen. Enten fyrer de den rygtertang derude, og er mit påhør, eller også giver han mig en undskyldning, mens de hører på det. Ja, men kære Frederiksen, kom og sæt dig ned. De trænger vil se lidt op fra mig. Det må jeg sige. De kan vel bøje armen med nogle gange. Ja. Charlotte, vil du bede alle bare komme ind til mig? Ja, far, nu skal jeg hente. Jamen, så skål de her. Det var jo fanden, som vi blev tilrefereret. Man skulle helst roligt være igennem mig til os. Hvad fanden er sket her? De behøver aldeles sikkert være ironisk. Uanset sagens udfald, kommer de til at betale mig et klækkeligt beløb for svige smerter. Men det finder de nok ud af, når den tid kommer. Der har vi jo Valle. Hvad fanden, Valle? Kom og sæt dig ned. Du skal også have lidt af det. Jeg trænger til oven på den omgang. Ja. Det er helt sikkert Valle. Det er Valle. Valle. Jamen, nu da alle implicerer parter til stede, så synes jeg sgu da, at vi skal hæve vores glas og skål med hinanden, før vi går i gang med forhandlingerne. Skål igen. Ja, altså, så må jeg jo spørge dig, om det nu også er dig, der har maltrakteret for forvaltet i så grusomt omfang. Ja, det kan jo ikke det. Men han var dævn mig selv ud op det stykke. Ja, det kan jeg sgu godt forestille mig. Men, siger du, sagen er jo det, at han forlanger en undskyldning af dig, mens jeg har hørt på det. Er du villig til at give ham så en? Ja, det er sgu godt, at du giver ham en, men så er det en undskyldning. Ikke for vilkår. Han kunne fandme have holdt sig i skin, den svinepæl. Du skal bare. Ja, det tænkte jeg sgu nok. Det tænkte jeg sgu nok. Ulla Larsen, kommer de lige ind et øjeblik og tage en køhammer med? En kødhammer? Hvad fanden er det nu, mand? Det kan være ganske roligt, kære Jansen. Ja, deres det er sgu ikke mere overladt. Men jeg må nok bede dig om at underskrive et klært, før de går. Nej. Hvad er der nu? Ikke noget særligt, lille fru Larsen. Hvis de
stået foran døren der, med kødhammer. Og alle, hvis du går over og låser den dør der, og vi har stået foran den, lige så diskret, så du kan være der. Sig mig, er det deres mening, vi skal holde til stuearrest? Ja, faktisk og i og for sig og på en måde altså. I hvert tilfælde og indtil de underskriver det her dokument. Og giv dem endelig god tid til at læse det godt igennem. Ja. Hastværk er som bekendt lastværk. Ja. De tror da vel ikke for alvor, de får mig til at underskrive sådan et dokument? Jo, det tror jeg faktisk. Jeg risikerer jo at miste min bestilling, hvis jeg underskriver sådan et dokument. Det må de da kunne forstå. Ja, det kan jeg sgu også. Spændende, det er sgu godt det, de er. Mortensen for pokker. Vi må da kunne snakke om det, ikke? Ja, hvis jeg nu sørger for, at min nevø ikke forlanger erstatning for svie og smerte, fordi deres rygter har overfaldet ham i så grusom omfang. Sig mig, hvad fanden er meningen? Er det den måde, du behandler din familie på? Var det måske ikke en aftale, at jeg skulle sørge for, at bedriften gik af helvede til, så vi kunne sørge for at score nogle af alle de millioner, Morten havde vundet i lotto? Ja, jeg indser, at jeg ikke har anden mulighed end at underskrive sådan et dokument. Men de hører fra min advokat, det kan jeg love dem for. Jo, så har sådan et dokument ikke nogen gyldighed, når det er underskrevet under tvang. Jamen, kære Jansen, der er sgu ikke tvingende til at skrive under, før jeg giver det tilladelse til det. Måske vi så kan få lov til at forlade den usle rønne. Med største fornøjelse, kære Jansen. Og tag endelig deres elendige løn med dem. Og hvis de så er venligst, vil der være siddende i stå, når de forlader etablissementet. Det her, det kommer til at koste dem dyrt, det skal jeg love dig for. Hun er bare de her. Ja, så slap vi jo af. De to har lunker. Og hvad så gør vi så nu? Hvad gør vi? Vi fortsætter sgu da, hvor vi slap, lille Mortensen. Men nu skal jeg altså have den frokost færdig, for proprietæren og hans kone, de kan være her når som helst. Ja, tag nu det bare roligt, Peter Valde. Vi skal nok klare os uden den forvaltningsskud. Det er ikke vores betinget nok alligevel, skal du. Ja, du er sgu smukke, Via. Du skal nok gøre lykke og sammen prop i tæer. Jeg forstår altså ikke, hvorfor du har inviteret dem, Arthur. De regner os jo ikke for noget alligevel. Nej, men måske jeg har mine grunde, så lad du bare mig om det. Det gik så fint i starten. Ja, men det fik hurtigt en ende, gjorde det. Jeg kan godt huske, at vi var til gilde hos dem. De bestilte ikke andet at grine af dig. Og det var fordi, du ikke vidste noget om landbrug. Og så alle de kræver og baroner. Ja, så fik du heller bestyrelse hverken i Brusen eller i borgerforeningen. Arthur, det er Nå, ikke? Ja, men det er der jo ikke noget at gøre ved. Nej, det tager vi simpelthen ikke ilde op. Ja, måske var det også bedst, at I ikke kan komme. For så slipper jeg for at fortælle dem, hvad jeg mener om det her snollede samfund. Lort, den mand. Hvem er det? Ja, det var sgu proprietæren. De kan ikke komme, fordi han blev kaldt et vigtigt møde i landbrugsforeningen. Det gør som men heller ikke noget. Hvad så med alt den gode mad, fru Larsen har lavet? Det er sgu ikke noget problem med bier. Nej. Vi inviterer hele staten af tjenestefolk på frokost i stedet for, og så laver vi en fest ud af. Ja, sæt dig lidt, lille bier. Lige er noget, jeg taler om. Og hvad er så det, Arthur? Ja, siger du, Elia. Jeg synes sgu ikke rigtig, jeg egner mig til det her landbrugsuvæsen. Så hvad siger du til, om vi flytter tilbage til byen igen? Det synes jeg var en god idé. Jeg egner mig heller ikke til at være landbrugskone. Men hvad fanden egner du?
Nå, men hvad skal vi så lave da? Ja, se det er jo det. Vi kommer til nu. Fortæl nu, Arthur. Jeg er simpelthen så inspireret af spænding. Ja, alle ved af mig. Ser du? Ja. Han fik sgu en drang forleden nat, hvor man så sin salige farfar stå for enden af sengen. Og han sagde, hvad man skulle gøre. Og hvad sagde han så, vi skulle gøre? Han sagde, man skulle købe sig et autoværksted og blive mekaniker. Jamen, du har jo ikke en skid forstand på biler, Arthur. Deri tager du fuldstændig fejl af det, ser du. Jeg har nemlig været feriedreng en gang. Også onkel Ejner, mens han havde autoværksted i Klapperød. Der lærte jeg en hel del, og så har jeg også læst et par artikler, du ved, biler og mekanikere, du ved. Så helt på barbånd, det er jeg sgu ikke alligevel. Jeg synes godt nok, du lytter for mig til det genfærd, Arthur. Det ender med, at han ruinerer os. Ja, ved du hvad? Nu er jeg sgu ret alligevel. Nej. Sådan ærligt og talt, så synes jeg, at vi i stedet for skal købe en kiosk. Men det er den fru Larsen havde. Ja, det bliver sgu nok en hård i starten, men må ikke vi vender os til det. Hvad siger du så til det? Den synes jeg er god. Så får jeg også med mennesker at gøre, og det har jeg altid ønsket mig. Ja, men så er den sag jo i orden. Ja, lad os kalde alle folk sammen, så vi kan fortælle dem om vores beslutning. Det må I sgu undskylde, at det tog så lang tid med de bejler. Men der var så mange mennesker hen i Brugsen. Og jeg endelig fik mig mødet frem til kassen, så fandt jeg snak med en gammel kone, i Marie. Og så gik tiden. Hvor skal jeg stille bejlerne? Ja, det skal I ikke være ked af. De bare stille lige under bordet. Over ved min stund. Ja, det vil jeg lige bede dem om at hente Balde og Bjøver. Du ved, lille Jobbe. Og så Charlotte og Esben nu i stedet. Sig til dem, de har jo meget vigtigt at fortælle dem. Jamen, hvad så med profiterende? Det skal de dagens strøs ikke bekymre dig om. Gør du bare, som jeg siger. Nå, men okay, så gør jeg det. Sådan. Fru Larsen, kom lige et øjeblik. Udhammer. Jeg kan sgu da ikke rette pænt hver andet øjeblik, når jeg også kan have været klar til deres gæster, Morten. De kommer slet ikke, fru Larsen. De har meldt afbud, begge to. Det er sgu da en køn regel. Her står man og knokler røven ud af bukserne for at få det helt færd. Og så kommer der ikke noget. Hvad så med det? Den lille vi er vi må have nogle flere store stålalbier. Jeg lige får Larsen med at finde nogle stål. Jeg tror, jeg fandt nogle danselbier. Ja, kom bare indenfor. Kom op. Sæt det lige omkring bordet. Ja, det kommer nok til at knive med pladsen, men hvor fanden, hvor der er hjerterum, der er der husrum, som man siger. Jeg forstår ikke skid af det. Var det ikke meningen, at proprietæren skulle komme? Jo, men de har meldt afbud. Ja, der er nogle meget forklaret lige. Fru Larsen, vil de stikke op i glassene? Hvad er den billige flaske? Ja, men til I, kære venner, det går jo ikke altid, som vi mennesker gerne vil have. Det er helt rigtigt, som Elvira sagde for lidt siden. Proprietæren som et afbud og kommer ikke. Så derfor så holder vi en lille afskedsfest for os alle sammen i stedet for. Afskedsfest? Hvad fanden skal nu det betyde? Ja, nu skal jeg lige forklare det lille hvad det ser du. Elvira og jeg har altså fundet ud af, at vi ikke egner os til noget landbrug. Så derfor så har vi bestemt, at vi vil afhente gården og flytte tilbage i byen igen. Hør, vi sætter alle 4 millioner over styr. Hør nu her, lille Morten. Det kan de altså ikke være bekendt, nej, det kan ikke. Nu var vi lige faldt så godt til alle sammen.
Jamen, jeg er sgu meget ked af det, fru Larsen, men det kan ikke være anderledes. Ja, I vil naturligvis få jeres løn udbetalt alle sammen. Plus en pæn skilling oveni. Ja, jeg beklager, skulle det måtte gå sådan, men som sagt, vi vil ikke sætte hele gevinsten over styr. Niks. Men hvad så med mit knallerværksted? Du har lige fået indrettet så pænt. Han er fandme ikke færdig, det sker ikke. Ja, jeg tager altså ikke med, så må I selv om det. Jamen, hvad vil du så lave, Charlotte? Jeg bliver processen. Så må vi jo indrette studeri et andet sted. Ja, undskyld, jeg blander mig. Jeg ser faktisk at få en idé. Nej, Gud! Den går ud på, at vi laver et kollektiv og driver gården i fællesskab. Ja, den går jo ret fint lige for tiden. Og selv har jeg en lille formue, jeg er parat til at indskyde. Ja, der har Knut lige nogle penge stående i banken, som jeg har gået til at indskyde som risikovillig kapital. Og hvad med dig, Peter Larsen? Ja, jo, jeg har nok også et par øre. Men jeg er altså ikke mig for det der med det der kollektiv. Nej, det er ikke Nej, Larsen. Hvem skal så holde styr på det hele? Og når først dig og Valle bliver splejset, så går det alt sammen. Splejse? Hvad mener du med det? Du er ikke dejlige hop, så skyldig. Vi har jo alle sammen set, hvordan det bærer hen. Og det skulle ikke undre mig en pind, når der snart skal være bryllup her på gården. Jamen, så lader alt jo til at være den skønneste år. Ja. Men hvad vil jer to? Ja, Hvad har I tænkt jer? ja, også skal du simpelthen ikke bekymre dig om en pige. Nej, mor og jeg, vi køber en kiosk et eller andet sted. Det er til fru Larsen her, hvis vi ellers skal finde en, der passer os. Jamen, hør, det er sgu da ikke nogen problem, Monsen. De kan da overtage min. Deres? Jamen, har de ikke afhændet deres endnu? Nej, gud jeg nej. Mod de der, jeg vil tage med dem her ud på Lykke og Fromme. Nej, og smide skide vand, for jeg have det rent. Nej. Jeg har jo godt nok ikke opfundet det dyvseland, det har jeg ikke. Nej, heller ikke det dyvvand. Nej. Jeg bruger den her. Ja, det ved jeg ikke, hvad du siger til, Elvira. Skal vi gå ind på fru Larsens forslag? Ja, det synes jeg er en god idé. Jamen, så må vi jo til at forhandle prisen, fru Larsen. Ja, men prisen, det er da ikke nogen problem. Det kan vi sgu altid finde ud af. Ja. Se nu her. Der er nøglerne til herlighed. Den er til biksen, og den er til privaten, og det er til Det lille hus, ja. Du er godt nok en engel, fru Larsen. Det er du. Arthur, skulle vi ikke tage os smut med det samme, vi to, og så lade de unge klare resten? Jo, det er sgu som tært ud i min mund, Elvira. Men skulle vi ikke lige gå en tur først, for at nyde den friske landluft en sidste gang? Det er, hvis den ellers er frisk. Hvad mener du der med det? Ja, mine har plejer altid at stænke sådan af gylde, og det gør det som mænd også i dag. Så lad os komme hjem til bilosen. Den vil da i det mindste fortrolige. Ja.
klokken slår, tiden går, kære publikum. Og om lidt scenen står livløs tavs og stum. Men har I, ligesom vi, haft det rart og godt? Har vores spil slået til, ja, så siger vi blot. Tak for en hyggelig aften, der gik. Tak for de smil og det bifald, vi fik. Vi her på holdet, vi håber os for, at vi kan mødes igen næste år. Klagesang dagen lang høres overalt. Prisen råber på vor jord, det bliver os fortalt. Men har vi kunnet give hjerligt godt humør, synes vi blot det er godt, og vi siger som før. Tak for en hyggelig aften, der gik. Tak for de tider, det vi var i. Vi her på holdet, vi håber os på, at vi kan mødes igen næste år. Bagefter nu her, og jeg vil sige, når vi har sat tasselbordet ind, så regner vi med en time, og så skulle det helst være overstået, så vi kan komme til at danse. Prøv at tage en god fornøjelse. I skal da have ringet visit. Må da godt komme op med. Er du skrevet lige med? Kan du huske det rigtigt? Nå, var ikke der stand i bygge? Kører jeg selv ud. Når vi to, vi skal stå med tanker om, hun ikke har ligesom drukket. lige trække og klikker det lidt smule, for jeg lige kan nå for lidt mere. Jeg vil kigge ind, men det kommer nok til selv, når vi kommer i gang. Ja, det gør, når vi går i stå. Ja, nå nej, men altså, jeg trækker det. Du trækker også selv, som jeg næsten har gjort, men faktisk har sagt mig. Hjemme Brander sells. Hvad gør jeg med den her? Jeg kan ikke give replikker her. Hvad ligger jeg der med? At jeg vil ikke sidde ude, men jeg glemmer min egen. Jamen, ved du, hvad det gør? Så sætter jeg på, så skal han have det. Nej, jeg skal bare ligge glad på, vi skal bare se, hvor det ligger. John har sådan en med en stor tele på, eller hvad jeg har. Jeg må se det. Nå, så kommer jeg ind og oversminket og i den kjole. Nej, meget som den er nu ellers ikke så meget. Men jeg forstår altså ikke, hvorfor du i. Nå, de regner os ikke. Det er jo så rart. Ja, så stiller sagen sig nok lidt anderledes. Der kan du se, Esben, jeg sagde nok, han gav dig lov. Ja, alt med måde, altså. Jeg har jo ikke regnet med, at vi skulle have flere runder af krikker sammen til at gå over, jeg mener, Svinegårdspladsen til. Okay, så skal jeg kontrollere dig, til du der holder krabberne væk. Hvad i alverden var dog det for et par originaler? Det er som en bare forvalteren, der vil lave erotik med fru Larsen, men hun får ham vel vendt af med det efterhånden. Ej, det må jeg sgu sige. Hey, det er plads. Det er over. Hvis han kommer. Jeg sætter på plads. Jeg har ikke lys nok, lille Alex, på det der. Det kan vi se. Det bliver vel. Men det er hvad jeg er lys, jo. Nej. Nå, Valle. Ikke. Nå, Valle, der kommer ind der. Ikke nær til tilræsen. Ikke nær til lille tilræsen fra jer. Kom og sæt over sådan noget. Det er også lidt irriterende. Jo, tak. Det er det egentlig.